Det er jo ikke C.V. Jørgensens historie, vi på en eller anden måde fortæller, men vi vil gerne fortælle noget om, hvad der sker i de sange der. Altså, vi startede ud for mange år siden med at lave Gasolin og Kim Larsen og sådan noget, ikke? Men C.V. har på en eller anden måde sådan lidt det samme. Det er måske en lidt mere hemmelig nationalskald end Kim Larsen. Når jeg laver det, jeg arrangerer de der numre om, har jeg egentlig følt lidt, samtidig at jeg arbejder lidt videre på en C.V. Jørgensen, der allerede har, også har lavet sine numre om til den tid, han var igennem 50 år, eller hvor lang tid han nu har spillet. Ikke? Der er det lykkedes ham også at følge med. Altså han er sådan egentlig sådan et ret nutidigt, men alligevel sådan tydeligt C.V. Jørgensk præg på melodier og sådan noget. Og det er jo ligesom det, og sådan, det har jeg så reddet fra hinanden og sat sammen igen. Det har ligesom også været en, hvad skal man sige, sådan en brutto-pulje af sange, som bare skal med. Fordi det er ligesom dem, som folk kender allermest. Ikke? Han har lavet utrolig meget, og han har lavet utrolig mange sange i utrolig mange forskellige udgaver. Altså sådan, som man siger, groft sagt, sådan, så kan man sige, sådan, når tiden ligesom er skiftet, eller der er sådan kommet en ny måde at være på, så har C.V. Jørgensen ligesom flyttet med.